Der findes mange mennesker, som er værd at beundre. Nogle fordi de skriver fantastiske sange eller maler gribende kunstværker, som rører os. Andre fordi de kan lave mad, der ikke kun mætter vores krop, men også vores sjæl. Andre beundrer man for deres mod til at lægge alt til siden for at følge deres livslange drøm, om det så er at bygge et hus eller at lære at danse tango. En helt anden gruppe af mennesker, dem beundrer vi ikke for, hvad de gør eller for, hvad de kan, men for, hvad de er. For hvilket væsen de er. For den kærlighed, de bærer rundt på, og for den måde, de møder andre mennesker på. Et af de mennesker skal møde i dag, og det er Willy Røn. Ham møder vi i dag midt inde i Thisted by i Solstrålen, et værested for socialt udsatte borgere, der har en afhængighedsproblematik i forhold til alkohol eller andre stoffer. Værstedet er en af Willys idéer, som kom til livs for omkring 7 år tilbage. Værstedet er åbent alle ugens dage, og det gik ikke et sekund før jeg kom ind ad døren, til ellers blev putt på jordbærtærte og varm kaffe, og så gik snakken ellers med et bord fyldt med nogle af de mest velkomne mennesker, jeg har mødt længe. Jeg havde nær glemt, at vi skulle optage en snak med Willy, men heldigvis nåede jeg lige at komme på andre tanker, så du også kan høre lidt omkring tankerne bag stedet. Men også idéer og ord omkring, hvordan vi kan være der for andre mennesker omkring os, og hvordan vi kan lægge vores fordomme til siden. Han er ærligt talt et af de mest inspirerende mennesker, jeg har mødt. For den kærlighed, han spreder ved at møde alle folk lige hvor de er, den er så speciel og unik, og alligevel er det noget, vi alle har adgang til. Noget, vi alle kan gøre. Det her er fjerde sidste del af snakken, og du behøver ikke at se de første for at kunne følge med. Man kan snart finde det på vores YouTube-kanal, hvis du vil have lidt mere baggrundshistorie om stedet med. Her i sidste del, der snakker vi om, hvordan et misbrug kan efterlade tungesten i bagagen, og svære følelser af sorg, skam og brud på især familierelationer. Jeg synes, det er enormt vigtigt at tage den her snak, så jeg håber, at du tager godt imod. God fornøjelse. Men det er oftest sorg og skam. Ja. Det er to af de ting, som sorgen over alt det, de har mistet, dybest set. Og skammen over alt, at de har været, som de har været, og gjort, som de har gjort. Der er nogle stykker, der har været i fængsel og gjort forskellige ting. Og så, selvfølgelig har vi det. Men, ja, det. Så det er to følelser, der kan fylde? Ja, de er i hvert fald skam, den er frygtelig. Ja. Og så er det afhængig igen, hvad du er i. For der er også dem, hvor man kan sige, nogle kvinder, der har været ude i noget, fordi de skulle have penge til stoffer og så videre. Så, videre. Så det er jo et bredt spektrum. Og skal møde dem med alle de ting og skubbe dem videre. Der var en kvinde, der fortalte mig noget lidt i starten, og nogle ting, hun har gjort, og så er så kæret, hun drejer. Så da hun var kørt, så sagde jeg, jeg er nødt til at gøre noget. Så jeg skrev til hende, du skal bare vige, ven. Jeg holder endnu mere af det nu, end jeg gjorde før. Og så kiggede jeg på uret, jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg kiggede på uret, men jeg sagde på kontoret, om det var fordi, jeg skulle et eller andet, men det gik 7 minutter. Så blev der bare ligesom sparket op, så kom der hun ind, grædende ind, kastede mig over halsen på mig og sagde, tusind tak, Ville, for den sms. Det er bare en lille, små ord. Og så fik vi en endnu dybere snak. Det kan betyde noget. Ja, åbenbart. Ja. At det der med, at de får vige, man holder af dem, det er ikke sikkert, de har fået det at vide så tit. Så det bruger jeg meget, meget bevidst. Jeg siger tit, ej, hvor er jeg glad for dig. Ja. Jeg er simpelthen glad for, at du kommer herud. Jeg er simpelthen glad for, at du er en del af min liv, og du er simpelthen så glad for. Den der, gør bare, at de åbner mere op. Det er den. Og det tænker jeg, det kan vi jo alle mennesker, kan jo dybest set gøre. Ja. Det, man skal bare møde dem. Ja. Er det en evne, vi alle har? Det tror jeg. Ja. Dybest set er det en evne, vi alle har. Så kan der være nogle ting, man er angst for. Jeg mødte en gang en mand, der var blind. Jeg kendte ham ikke så vildt godt. Men jeg vidste godt lidt, og vidste også, at han blev blind. Jeg mødte ham i Bulgarien, så gik han og sagde, Goddag, sagde han. Kan du høre, hvem jeg er? Og jo, sagde han. Det er vildt, sagde han. Ja, det er rigtigt, sagde han. Det var godt. Og så sagde jeg, jamen jeg hørte godt nok, du er blevet blind. Klapper ham lidt på skulder og sagde, det er godt nok, kære for dig, at du er blevet blind og sådan noget. Så sagde han, ved du hvad,
vi snakkede en stykke tid, så sagde han, ved du hvad, jeg har været med til så mange ting her i Thisted og bor her. Mm. Du er den første, der kommer hen og hilser på mig på gårdgaden. Det kan jo ikke være rigtigt, at der er ikke andre, der har mødt mig. Nej, de har været bange for det. De har været bange for det. Så der opstod faktisk et venskab, som stadigvæk er der. Fantastisk. Ja. Altså på den måde at møde nogle mennesker, som er med igen forskellige evner, forskellige muligheder, forskellige handicap, og så alligevel og så have et venskab. Det er det jo. Altså, jeg er meget privilegeret. Ja. Ja, det er jeg. Ja. Min yngste søn, vi gik en tur, hvor der egentlig kørestol, og Mark, han spørger mig så, far, hvorfor er han i kørestol? Ja. Spørg ham. Ja, bare hørt, du må godt. Ja, spørg altså, ham. Du behøver ikke at være bange for det menneske. Nej, så sagde jeg, prøv at spørge ham. Så gik han sådan til, har du slået benene, siden du ser en kørestol? Han var ikke så gammel. Så sagde han, ja, det kan man godt sige, sagde han. Så fortalte han så ganske det, og jeg kom jo selvfølgelig tættere hen på. Mm. Og så sagde jeg, stod vi jo egentlig og snakkede for en stykke tid, og så sagde han, tusind tak for snakken, det var altid dejligt at snakke med nogen. Ja. Ja, det var rart faktisk. Det var faktisk rart. Og mærke den nysgerrighed. Ja, selvom man sagde kørestol, eller hvad man er. Mm. Jeg var i Berlin en gang, hvor min kone og jeg, hvor hun skulle gøre sig færdig, hun skulle spise, og jeg har jo god tid til den fjernsyn. Mm. Og der så jeg en udsendelse med en kvinde, der sagde i kørestol, det hedder Ulrika. Ja. Hun fortæller noget om sit liv, og så det, som jeg virkelig griber fat i, det er, hun siger, jeg vil gerne kendes som Ulrika, og ikke som damen i kørestol. Nej. Og den tænkte jeg lidt ved. Den satte sig fast. Den satte sig virkelig fast. Jeg forstod ikke, måske det hele, det gik lidt stærkt, og så tyst, og ja, alt det der, men jeg fanger en del af de her. Du fanger essensen af det. Jeg fanger rigtig en del af det. Jeg vil gerne mødes som Ulrike, som den jeg er, og ikke fordi. Og det tænker jeg, at meget af det, det egentlig handler om i livet, det er at møde mennesket. Mm. Ikke bare kigge på kørestolen, eller kigge på den stok, blindstok, men møde mennesket. En gang jeg var i en elevator, så er der en dame, der skubber en anden dame ind i kørestolen, og hun rammer mig, så sætter jeg mig på huk og kigger hende damen i kørestolen, så sagde jeg, her er det første gang, vi to mødes, og det første, du tænker på, det er, at køre mig over, så altså, det er, som hun griner. Så snakkede vi jo sammen hele vejen op, og havde det lidt pingpong og lidt sjov, og så hende, der skubbede der, så sagde hun tak til mig, og så sagde jeg, tak for hvad? Ja, fordi du snakkede med Merita. Mm. Og så sagde hun, hvorfor skulle jeg ikke det? Så sagde jeg, det er den, der gør. Når vi er på restaurant, så spørger vi, hvad er den her? De spørger så. Ja. Ja. De siger, de... Ja. I stedet for at snakke med mennesket. Men det... Der har jeg ikke de der stopklodser. Jeg er ikke de der berøringsangst. Nej, jeg har simpelthen ikke berøringsangst, hvad det angår. Nej. Det har jeg ikke. Og det, for mig har det været en gave. Altså, jeg synes, jeg har mødt mange spændende mennesker. Hørt mange... spændende beretninger om noget liv. Det har ført dig alle mulige steder hen i livet. Alle mulige steder. Ja. I alle retninger. Det har det virkelig. Ja. Det må jeg sige. Ja. Sådan her til sidst, hvis man sidder derude, og hvis man enten er måske nysgerrig at blive frivillig ved en del af det fællesskab, eller hvis man arbejder og kæmper med en misbrug, eller har gjort, og har lyst til at tage hernede med de her mennesker, altså møder man bare op, eller hvad ja. Gør man lige? Ja, man møder egentlig bare op. Ja. Det er man særdeles velkommen til. Ja. Det gør man bare. Har man lyst til at være frivillig, så kontakt os, og man kan finde os på Facebook og ting og sager. Jeg har heller ikke hemmelig nummer, så nej. Man kan også den vej. Man kan finde dig, og man kan møde op hernede. Ja, man kan møde op hernede, ja. Ja. Så det kan man. Ja. Og jeg synes, at alle mennesker burde være frivillige i en eller anden form, og der er heldigvis også så mange, der er, men det er stadig en mangelvare mange steder. Ja. Man kan altid bruge idrætsklubben, man kan ikke bruge frivillige, altså. Mm. Og ja, for mig selv, så synes jeg, kunne man blive rigere af det. Mm. Ikke lige på pengepunkten. Nej, men du ved, at faktisk ikke kan måle sine penge. Ja, noget, der ikke kan måle sine penge, ja. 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 Men det er også det, man siger, når man ligesom... Når man sidder der på ens dødsleje, man hører tit de her, sådan, hvad er ligesom de største ting, man fortryder, og det er jo typisk ikke at have brugt tid med de mennesker omkring en. Ja. Altså, og faktisk måske har brugt tid på noget, som netop kunne tælle til penge, eller succes, eller sådan bestemte ting, men hvor at en ting, man fortryder, det er ligesom det her med, hvem var jeg der for? Hvem er de mennesker i mit liv? Mødte jeg egentlig? Ja. Og det kan man sige, hvis man ikke tager ud der hvor du har været, der hvor mange andre frivillige har været, så kan der være en frygt for at måske ende der.
At man netop vidste, ved du, jeg kunne faktisk have mødt mennesker. Jeg kunne have mennesker møde mig. Ja. Altså, det kunne jeg have gjort. Det kunne, ja. Men der var så mange år, jeg ikke gjorde det. Ja. Men man kan altid vende tilbage til det. Det er aldrig for sent. Det er aldrig for sent. Så synes jeg, men det er også fordi, jeg har interesse i alle mennesker. Ja. Jeg var med min mor på hospitalet i Aarhus, og den undersøgelse var lige væk en par timer. Og sad ud på gangen, drak en kop kaffe, og der sagde et ægte par, og jeg kunne godt se den ene, hey, det var flægt for godt. Og så sagde jeg bare til hvor er det altså dejligt, man har et sted, man kan komme. Mm. Hvor er vi privilegeret som danskere, vi kan få hjælp på mange af de her ting. Mm. Og så havde jeg en dialog med dem, de er jo noget ældre end mig, de her kære mennesker. Men vi så rent faktisk bare ud af det, og så snakke i næsten en time om mange spændende ting, som er, hvor jeg tænkte, der gik derfra, hold fast, jeg fik meget med mig. Og nogle gange så handler det jo ikke dybt set om bare åben munden, og det er måske også holdt for god til det. Det vil nogen måske sige. Ja, ja. Arno Tite lige tilpas. Ja, der er en filosof, han skrev et eller andet, fordi det var for vores opslag på vores, der hvor jeg går på efterskole, der stod der jo, det går op til det skriftlige eksamen, så skrev han, ja, ville du nok hælde op i mundtlig eksamen? Ja. Må jeg jo give ham ret i. der fungerer godt. Ja. Og man kan så sige, det har jeg godt snakket, tror jeg, han er jo vigtigt, men det er sandelig også vigtigt, at man har ører, eller hjerte, eller hvor man skal sige det. Og det er jo klart, man har du hjerte for noget, så kan man jo, de kan jo også mærke det. Det er der ingen tvivl om. Hvis jeg kommer ind, jeg bare har været frivillig, jeg skal have 4 timer til i går, eller noget andet. Det er jo de kunne mærke. Ja. Og det får jeg også til, at vi bare kan ikke forstå, at du vil os. Ja. Sådan ikke forstår, at du vil, men kan bare mærke, at du vil. Ja, det kan, man kan nærmest smage det, når folk kommer fra et ærligt sted. Ja. Altså, det er omvendt. Ja, altså, det synes jeg, man kan. Ja. Absolut. Ja. Det er vildt. Det er vildt, at jeg får lov til det. Mm. Jeg har ikke regnet med, at de på den måde ville åbne sig op for mig. Jeg tror, vi skulle lave stedet, og så kunne de støtte hinanden. Ja. Du tror ikke, du faktisk skulle ind som menneske jeg tror ikke, de på den måde ville have den tillid til mig, hvor jeg er med dem i alt i livet. Og det er, det er alt. Ja. Der er simpelthen ikke noget, jeg ikke har prøvet. Nej, det er tættest på det. Ja. Det er det mest. Ja, ja. Jamen, du går også. Ja. Ja. Det er mange mennesker. Jamen, det kan være, at vi skal ud og undersøge, hvem Morten er så. Ja, det kan være. Hvor finder du af? Ja. Det var virkelig en kæmpe fornøjelse og livsbekræftelse, for at sige det mildt. Tusind tak for, at du gad at snakke. Ja, det var alt for snakken med Willy denne gang. Og som sagt, så var det også det sidste afsnit i den her lille serie. Jeg synes virkelig, for mig i hvert fald, så er det en enorm sjælden oplevelse at møde sådan et menneske som Willy. Så hvis du kun så det her sidste afsnit, så vil jeg anbefale at gå ind og se de første på vores YouTube-kanal eller Facebook-side. Her vil du i hvert fald kunne finde dem meget snart, hvis de ikke allerede er kommet op. Jeg synes, det er enormt vigtigt at tage de her snakker om nogle ting, der også kan være rigtig svært, fordi at de fleste af os, måske alle faktisk, vil enten selv opleve at komme ud i en eller anden form for misbrug, et mildt eller et større misbrug, eller så i hvert fald kende nogen, have ligesom kontaktflade med nogen, der kommer et misbrug. Og så er det altså vigtigt ligesom at måske have en forståelse for, hvor den her smerte kommer fra, hvordan vi ligesom kan snakke med hinanden omkring det. Og så den inspiration, som vi ligesom giver til bare at gå rundt og ikke at være bange for at se folk i øjnene. Nu er det jo, man kan sige, nu er det jo så et sted for folk, der har problematik i forhold til misbrug. Men det kunne alle ting. Alle mennesker, der har det svært i livet, kan måske nogle gange være lidt skræmmende at tage fat i. Eller bare snakke til simpelthen. Fordi de her fremmede mennesker på gaden, eller det er mennesker, der er tæt på en. Men der synes jeg simpelthen, at Willy er så enormt stor inspiration, som jeg vil håbe at, ligesom, at kunne tage med mig. Så gå ind i den og find de andre afsnit og kendse dem, hvis du har lyst. Og så hjælper os bare med at sprede ordet om Solstrålen. Det er et fantastisk sted. Og hvis vi er med til at sprede ordet omkring det, så kan det også være, at der folk, der får inspiration til at starte det andre steder rundt omkring i landet. Der er jo selvfølgelig lignende ting, men jeg synes alligevel, at Solstrålen, det er et eller andet. Ja, måske hvis man vil bruge lidt store, så kunne man godt kalde det kærlighedsfyrtårn her i Thisted egen her og i Thy. Nu skal vi over i en lidt anden snak.
Det har jo for nylig været grundlovsdag her den 5. juni, og normalt så tager de her mærkedage op. Tit så har det jo lidt et kristen afsæt, så jeg bruger den ligesom til at forstå kulturen og ideen bag de her kristne dage, som Kristi Himmelsfartsdag og pinse og påske og de her ting. Men andre helligdage, de markerer også noget, som også er enormt vigtigt for dansk kultur og dansk historie. Og den her helligdag, kan man sige, den markerer jo grundlovsdagen, som går helt tilbage til den 5. juni 1849, hvor den blev underskrevet. Her kan du også se et billede af den her begivenhed, som, hvor alle de her gamle mænd, de får underskrevet den her forfatning af. Så hvert år så fejres dagen jo med især politiske taler rundt om i landet, da dagen ofte også ses som en fejring af det danske demokrati sådan som helhed. Ledende politikere og partier har tit deres foretrukne steder, hvor de giver taler, der både handler om demokratiets principper, men også om aktuelle politiske problemstillinger. Hvis vi går lidt tilbage sådan, der i 1800-tallet, så er der forud for grundlovens vedtagelse, var der faktisk allerede fester rundt omkring landet, som man kaldte folkefester. Dels i anledning af indførelsen af stænderforsamlinger, og dels til mindre om stavnbåndets ophævelse. Og traditionen med folkefester har faktisk et midtjyllandsk ophav, da det blev indledt af Sten Stensen Blicher, da han tog initiativ til Himmelbjergfesten i 1839. Og mig og min rigtig gode ven, vi besøgte jo Sten Stensen Blicher museet lidt uden for Silkeborg, så der kan du jo tage hen, eller så kan du også overveje måske at finde det på vores YouTube-kanal, hvor vi har en rigtig god snak omkring blandt andet de her forsamlinger, der var her. 6 år efter 39, hvor at Sten Stensen Blicher han tog initiativ til den første Himmelbjergfest, så fik Danmark sin demokratiske grundlov, altså i 1849. Og så blev de her fester omdannet til grundlovsfester til minde om den her begivenhed. Forholdsvis kort efter, så skete den indskrænkning af den oprindelige grundlov i form af den gennemsete grundlov, som den bliver kaldt, og den fik man gennemført i 1866. Og så udviklede grundlovsfesterne sig til politiske manifestationer, både hos partiet Højre, der dannede grundlag for regeringen, og hos partiet Venstre, der på det tidspunkt udgjorde oppositionen. Ved de taler, der blev holdt ved disse sammenkomster, så henholdsvis forsvares og udtryktes angreb på de reguleringer, som man havde foretaget i grundloven. Siden da, så har der også kommet nye revideringer til grundloven. Der er kommet hele to, så altså, vi har ligesom haft tre forskellige grundlove, som selvfølgelig baseres på det samme med få ændringer. Og den næste grundlov, den fik vi der i 5. juni 1915, som primært er kendt for at give kvinderne valgret. Men det havde også for konsekvens for mange andre end kvinder, fordi før 1915 var en persons valg- og stemmeret altså ensbetydende med, at vedkommende var mand, var over 30 år, samt havde en vis indkomst og også ejendom. Det vil sige, at hovedparten af befolkningen, ca. 85%, de har altså ikke valgret, og det glemmer man måske lige at tænke. Altså det er lidt over 100 år tilbage det her. Man talte her om de 7 F'er, sådan lidt populært sagt, som var udelukket for at stemme og opstille til valg, og dermed få politisk medflydelse og medborgerskab. Og de 7 F'er, det er altså fruentimmer, folkehold, fattiglemmer, fjolser, forbrydere, falenter og fremmede. Men selv i 1915 var det altså ikke alle dem her, der fik stemmeret. For eksempel var modtager af fattighjælp stadig udelukket, og der stilles faktisk fortsat i dag krav til retslig handleevne og dansk statsborgerskab, for at man kan stemme ved folketingsvalg. Der har også tit været snak om det her med alderen, man kan sige. Det her med, at 18-årige ikke kan stemme. Der er mange i den alder under 18 år, som faktisk er så meget politisk bevidst, og måske nogle gange endnu mere end mange andre i forskellige aldersgrupper. Så det, der også snakker om, det kan være, at fremtiden byder på en ny grundlov, hvor at den alder bliver sat ned. Men det må fremtiden vise. Den tredje og sidste grundlov, for nu i hvert fald, den dateres tilbage til den 5. juni 1953. Og her finder vi ændringer om Grønlands status fra koloni til amt, og så er der også tronfølgeloven, der gjorde, at den første fødte, uanset køn, kunne arve tronen. Fordi man kan sige, at det var lidt problematisk, at den daværende konge Frederik, han jo kun fik 3 døtre der, så det jo, der var ikke ligesom nogen til at tage over tronen, så det fik man simpelthen ændret i grundloven. Jeg vil også rigtig gerne lige komme ind på Sten Stensen Blicher, fordi han er også interessant i forhold til den her grundlovsdag, kan man sige. Også bare generelt. Han er jo det super interessant menneske, og man tænker ham måske som en, der er vigtig inden for
ja, kulturen og hans forskellige ja, digte og bøger, men er faktisk også enormt vigtig sådan politisk i Danmark. Han blev født 11. oktober 1782 i faderens præstegård i Vium, og så døde han den 26. marts 1848. Og han var også præst udover også at være forfatter. Hans politiske engagement i den nationale bevægelse og folkeopløsningen var baggrund for, at han i 1939 var hovedmanden bag den første Himmelbjerg-møde eller Himmelbjerg-fest, som jeg nævnte tidligere. Hans ambition for den her fest, det var lidt en blanding af antikkens Hellas, altså som var sådan et gymnastisk vedleje, som man kaldte det, altså lidt OL-agtig stemning, kan man sige. Men også en kulturel festival med digtoplæsning, malerkunst, visesang og patriotisk dansk sammenkomst i sin helhed. Den første fest havde ca. 500-600 deltagere og startede ved solopgang. Man sang Blichers Danmark fostermoder kære to gange, og herefter solgte bondedigteren Peder Jensen tre viser for 4 skilling. Slagteren i Gamle Ryge havde slagtet nogle kyllinger og lavet rullepølser, men bortset fra det var der ikke rigtig nogen udskænkning på bjerget, så folk havde madkurve med, som de delte mellem folk. Efter frokost så spillede de 10 regimentsmusikere fra Horsens op til sommerballet på bjerget. Hen på eftermiddagen så holdt Blicher en lang tale, hvor han argumenterede for, at årsdagen for Stænderforsamlingens indførelse fremover skulle festligholdes på Himmelbjerget, og bad til, at folkefesten i fremtiden måtte udvikle sig til nordisk mellemfolkelig begivenhed. I talen sagde Blicher også, vi er alle nordmænd. Og det er ligesom en skjult henvisning til Norges demokratiske grundlov fra 1814, og den eneste kontroversielle udtalelse på mødet. Man kan sige, det er jo lidt imod det kongevælde, der var dengang, så kongen havde også lidt øje på, hvad der ligesom blev sagt til de her forsamlinger, især de senere. Så censuren kom ligesom til at lægge en dæmper på de politiske holdninger, der kunne komme til udtryk her på Himmelbjerget, og ved andre folkefester på den tid. Men man kan faktisk også se, at i de her referater af festerne og de taler, der var, at kongen han blev offeret stor opmærksomhed. Og det kan man blandt andet se mellem, at man ligesom i talerne konstant ligesom betonede, hvor vigtig loyaliteten til regenten og staten var. Men man kan sige, at det var også en anden tid, for dengang kunne det måske være mere risikabelt at udtale sig mod kongen, både personligt, men også for folkefestens fremtid. Herfra den første i 1939, der voksede Himmelbjergfesterne ret meget egentlig, og begyndte lidt mere at ligne de folkemøder, vi har i dag. Altså nu har vi både kulturmødet på Mors, så har vi også folkemødet på Bornholm og mange andre folkefester. Man kan sige, at i Danmark er der jo ret rig kultur for de her folkefester, og det kan man måske også se, at det er ikke noget, jeg med sikkerhed ved, men vi har jo ekstremt mange små, mindre fester, sådan festivaler rundt omkring i Danmark, og det kan også være, der ligesom er, at den tradition kommer lidt derfra. Så man kan sige, at dengang lignede det også noget med mad og drikkevaresalg fra telte og paviljoner og musik, dans, forlystelser og selvfølgelig fuldskab, den følger også med der. Ja, så det er lidt sådan en historie omkring grundlovsdagen, men lige rundt om hjørnet, så kommer der også en anden dag, som også har et meget nationalistisk klang, kan man sige. Og det er selvfølgelig Valdemarsdag, som falder den 5. juli. Og det er jo en dag, man ligesom har for mindst en dag i 1219, altså enormt mange år siden, hvor Dannebrog ifølge myten faldt ned fra himlen i Estland, hvor den danske konge Valdemar Sejr kæmpede mod esterne i slaget ved Lyndanisse. Samtidig så er det blevet gjort til mindedag for genforeningen den 5. juni 1920, hvor den formelle overdragelse af det nordlige Sønderjylland, eller Nordslesvig, til Danmark fandt sted efter en folkeafstemning i 2 zoner i Slesvig. Den symboliske indlemmelse med Christian 10.s rigt over grænsen foregik den 10. juli 1920. Men det er også lidt en interessant historie, fordi sådan et flag, der falder ned fra himlen, det lyder jo måske en lille smule, specielt i hvert fald, for at sige det mildt. Så der er ligesom sådan forskellige legender omkring flaget, og det vil jeg også lige snakke lidt om nu, sådan hvad er op og ned i den her historie. En munk, Peder Olsen, han skrev i 1520'erne, altså cirka 100 år siden, efter det her slag, der skriver han om Valdemar Sejr, der er trængt af fjender og påkaldte sig Guds hjælp her. Han siger,
Da opnåede de den noget, at de straks modtog et flag, som faldt ned fra himlen, tegnet med et hvidt kors på en ulden dug, og de hørte en røst i luften, som sagde, at når det blev løftet højt i luften, skulle de visselig vinde fuldstændig sejr over de slagne fjender, hvad der også skete. Men dette flag plejer i almindelighed at kaldes Dannebrog. En historiker, Aril Huitfeldt, han skriver i 1590'erne, også om den her, ja, den her fantastiske sejr her. Da skal ud af himlen ned ved at falde banner af tvundet værk, rødt i feltet med et hvidt kors, som de nu fulgte, siden vandt de sejr. Ja, og så er der også det her maleri, som lidt viser noget af den her, ja, meget store stemning, de snakker om her, som er jo er ved slaget i Lyndanisse i 1219, hvor Dannebrog, man kan se, den ligesom er på vej ned fra himlen. Det er det værk, der udførte maleren C.A. Lorentzen i 1809 og hænger i dag på Nationalhistorisk Museum. De her historiske brudstykker, vi benævner, de har ligesom været med til at forme den her legende, men mest af alt så er det faktisk det her maleri, der har ligesom har styrket og skabt legenden. Man kan jo se, at maleriet det er jo, ja, stærkt handlingsmættet, og sådan slaget bølger frem og tilbage, og skyerne åbner sig og lader flaget falde ned over slagmarken. Det er meget sådan storladen på den måde. I billedets venstre side, der ser man den her munk, der hjælper ærkebiskoppen med at holde armene i vejret. Så længe Anders Sunsen bider med armene i vejret for at har danerne fremgang på slagmarken. Det er i hvert fald tanken bag det. Centralt i billedet, men i baggrunden har vi så Dannebrog, der falder ned, og til højre billede, der ser man Aarhusbispen ved kongens side pegende på den nedfaldende Dannebrog som et tegn fra Gud om sejr. Det ægte Dannebrogsflag, som efter sigende faldt ned fra himlen, blev tabt i et slag i Ditmarsken år 1500, men Frederik den anden han generobrede flaget i 1559 og ophængte det i Slesvig Domkirke. Men allerede da skal det have været næsten ødelagt af fugt og elle. De sidste rester de skal være gået til grunden her omkring 1660. Fremover var det kun kongen, der måtte bruge flaget, og i 1833 blev det til med udstillet et forbud mod at bruge Dannebrog privat. Men i forbindelse med treårskrigen 1848-51, der trodsede befolkningen det forbud, og det blev populært at flage med Dannebrog. Så forbuddet blev herefter ophævet, og i dag så bruges flaget hele befolkningen i en grad, som kun få andre steder i verden kan prale af, både i festlige, sørgelige og officielle lejligheder. Så hvis du får nogen fremmede på besøg, det er nærmest jamen det så fra Tyskland eller helt fra Australien eller hvad det er, så vil de typisk synes, det er lidt sjovt det her med de her flag, fordi i andre lande, så forbinder man tit med måske noget mere stærkt nationalistisk og måske endda ja, fremmedfjendsk, kan man sige. Men i Danmark er det jo mere bare en, ja, der har den en helt anden betydning. Der er så mange flag over det hele. Det her med, at man flager til fødselsdag, det er også, det ser de fleste andre mennesker og kulturer sådan undrende til, for det er altså lidt en speciel ting. Ja, så for at afslutte hele den her snak om ja, grundlovsdagen og ja, Valdemarsdagen, så vil jeg lige sige, at hvis du er i Midtjylland-området og ja, kommer godt rundt, måske er tæt ved Silkeborg, så kan det være, at du også kommer forbi i Himmelbjerget, som jo selvfølgelig altid er et besøg værd, især denne tid her, hvor tingene virkelig blomstrer. Så på toppen, så du så kan finde det her kæmpe tårn, som er et 25 meter højt tårn, med et mudertårn tegnet af den senere stadsarkitekt i København, Ludvig Fenger. Og det er rejst til minde om kong Frederik den 7. som en tak for den danske folk for grundloven i 1849. Så øverst på tårnet er der en frise, der løber rundt på alle fire sider, og som bærer indskriften til minde om kongen Frederik den 7. Det danske folks ven, grundlovens giver. Opførelsen af tårnet blev påbegyndt i 1874, og det blev indviet den 6. juni 1875. Så jeg synes, det er et besøg værd lige at mindes den her meget vigtige dag, kan man sige. Det er jo lidt interessant at tænke på, hvad der ville være sket, hvis vi ikke havde fået indført sådan en grundlov. Må ikke det havde sket før eller senere, men det er i hvert fald et godt sted at mindes det her oppe på Himmelbjerget, som har huset mange forskellige dele af den danske historie her med Himmelbjergfesterne og også det her tårn her. Ja, jeg håber, at du fik stillet en nysgerrighed på den her grundlovsdag og Valdemarsdagen, og måske fik nogle information, du ikke havde hørt før. Jeg synes i hvert fald, det var spændende altid at dykke ned i de her dage her, som vi måske bare tager for givet, og som vi måske ikke altid ved, hvorfor eksisterer, og hvad det egentlig handler om. Så tusind tak for at du så med, og på gensyn.